Igennem de seneste par uger har der været en stor tilstrømning af lastbiler til den her særligt anlagte vej tæt på Køge Bugt Motorvejen. Men det hele kommer altså til at få stor betydning for byens borgere, især i boligområdet ved Tranebakken. Lastbilerne her, de fragter nemlig ufattelige store mængder jord til den kommende støjvold, som altså på sigt skal forhøjes fra 6 meter til 12 meter. Og Thomas Mosgaard, du er projektleder på det her anlægsarbejde med den kæmpe store støjvold. Og hvordan er det gået indtil videre? Det er faktisk gået rigtig godt. Vi kører derudad med bilerne, og vi får en masse jord kørt til. Og som I kan se bag mig, så skrider arbejdet rigtig godt frem. Jamen, hvad er det lige præcis, der sker, når de her lastbiler kommer af og læser deres tonsvis af jord af? Som vi kan se bag mig, så kommer lastbilerne kørende, så tipper de af her. Så har vi lige nu 2 doser på, som doser jorden ud. Det vil sige, at de skubber den op af volden og er med til at bygge den højere og højere. Når den er op i de rigtige højder, så kommer der en gravemaskine på og modellerer det sidste, så vi kan få nogle fine stier og et fint anlæg derop. Så det er arbejdsprocessen, som det ser ud nu. Og hvad er egentlig den største udfordring med sådan en anlægsproces som den her? Der er jo selvfølgelig en masse logistik, der skal koordineres. Der er en masse biler, der er noget trafik, vi skal tage højde for, og der er nogle lokale borgere inde bagved. Men lige nu har det forløbet rigtig godt, og den krydsomlægning, der er oppe her ved lyskrydset, fungerer rigtig godt. Så lastbilerne glider i en jævn strøm ind, så indtil videre så går det rigtig, rigtig godt. Nu står vi jo i den danske sommer, og den er jo ikke til at stole på sådan rent vejrmæssigt. Kan vejret have nogen indvirkning på, hvordan jeres arbejde skrider frem? Ja, det kan det helt klart. Desværre, vi kan se, der er kommet et kraftigt skyld i de tidlige morgentimer, og der er lidt sumpet rundt herude, men et kraftigt regn, det kan godt forsinke vores arbejde en del. Men indtil videre har vi været heldige. Det har været en god periode, hvor der har forholdsvis været tørt. Men når vi nærmer os vinteren, og det bliver mere fugtigt og mere vådt, så kan det godt forsinke arbejdet. Så kan der godt være perioder, hvor vi bliver nødt til at holde stille. Men vi arbejder på at køre så meget som muligt, når vejret ellers tillader sig. Nu siger du også, at det her det skal jo fortsætte ind i vinteren, og det kommer til at tage et par års tid alt i alt at anlægge hele den her kæmpe store støjvold. Hvor lang tid regner man med, sådan som det ser ud lige nu, at det vil tage, før støjvolden den står klar? Altså, den er jo delt op i 2 etaper, og den første etape her, den er berammet til at måtte vare 2 år. Så vi håber, vi kan gøre den færdig inden for 1,5 til de 2 år. Det er målet nu. Og så næste etape, når den går i gang, så er den også berammet til, at vi har 2 år til at færdigbygge den. Så håber på at gøre det lidt hurtigere, så borgerne hurtigt kan få glæde af det. Men lad os se, hvordan det forløber, og hvordan vejret arter sig hen over vinteren osv. Og som du selv siger, så bliver der jo masser af lastbiler, der kører til her dagligt. Op mod 60 lastbiler kommer til i løbet af sådan en arbejdsdag her. Hvad er sådan egentlig det næste skridt, når de er færdige? Jamen, når de er færdige, så er det jo simpelthen bare at få bygget selve volden. Altså, vi får en jævn tilførsel af jord, og jorden bliver bygget op, så volden skal bygges færdig. Og der er det bare simpelthen at arbejde sig henad, fordi den skal jo arbejde sig henad af området her. Så når lastbilerne læser jord af, så er det simpelthen bare at bygge den op og få den bygget færdig, og sådan arbejder vi os henad. Så der vil konstant komme med det her flow af lastbiler igennem det næste lange stykke tid. Og når støjvolden står færdig, hvad er så den næste, I skal i gang med? Når vi er færdige etableret, så skal der laves noget drænearbejde rundt om osv. Og så efterlader vi den egentlig finpudset bygget op, sådan som den skal gøres. Og så overtager Ishøj Kommune og laver diverse beplantninger, og de systemer osv. bliver færdiggjort. Så vi laver det rå arbejde, og så til sidst, så det endelige arbejde, det tager Ishøj Kommune sig.